Jeg er lige ankommet til Kolding, og vi har Benjamin, der taler med sin far, fordi han føler, han har været her før, eller han ved, han har været her før. Vi skal se den her bygning. Og så Amelia er vi sådan virkelig psyched over. Jeg kan lige vise det herfra. Hun er virkelig psyched over, at der er bare sådan en streg der. Ja, og det er så Amelia. Og nu skal vi lige præsentere det. Her har vi en Kolding intro. Det er rigtig hyggeligt. Kolding! Ja. Vi tager bra! Jeg fik ikke engang det, jeg sagde, så nu er det dig, der er fornærmet. Okay, men skal vi lige se. Okay. Og videre. Jeg er svært, det lyder altså bare en årsag. En hvad? En kæreste par. Og vi skal tage et nyt billede af kæreste par. Den skal være lidt længere, vi kan mærke. Nej, fuck. Så vi har lige fundet et par bukser til Arvid. Som er min lille bror. Ej, nej! Hvad så med det? Hvad er det for et sted? Det er sådan... Hvad? Nej, jeg skulle se den. Julehemlen. Det er sådan, kører bare rundt på strået. Oh my god. Wow. Held og lykke, Charlie. Julemand. Det er julemand. Julemand, homie. Og hold min brændemand, der skal have en brændemand. Din? Tak. Olivia, skal du ikke med? Åh, klasse. Og så vinker vi til ham der, og så siger vi appelsin. Oh my god. Perfekt. God jul. Mange tak i lige måde. Ej, hvor hyggeligt. Og kunne så... Nu kan de lige gå bare tilbage. Fedt. Ej, jeg er så glad lige nu. Ej, det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Ej, skal vi tisse i hår? About you, but I don't know about me. Og så kan jeg ikke mere. En, 3, 2, swag. Swag. On you. No. Tak, hold dig bare sådan ned. Chilling by the fire. Nej, nu tager han bare om. Der står sådan, max besøgstid 20 minutter. Der er åbner herefter automatisk. Så man siger, fuck, hvis man sidder og skider. Hej, Amelia og Anitas blog. Vlog. Blog. Ting. Ja, se så. Jeg er lige smart, ikke? Nå, må lige se, om de vælger at tage det her med. Jeg står her udenfor. De boller inde på toilettet. Der var faktisk nogle virkelig mærkelige lyd derindefra. Ja, I kan ikke høre det på videoen. Ha. Det er både dejligt. Ja. Så jeg står bare herude. Og så sådan kom det der. Skal vi lige høre sådan til at kusse igen? Okay, det er toilet kusse. To sekunder, vi kommer ud lige om lidt. Jo, kom nu! Velkommen til Atle Kuss Aftale. Kusse, så tilbage! Hvad?
når man skal op i løs. Sådan vi er på vej ind til julemandens hus. Og det er rigtig hyggeligt. Kom. Enter with me. Og der er en lille pige, der hedder Amelia. Ja, der. Og min efterkom. En dobbeltdæmmer. Han er lykke... Ej, please, smid ned i den her. Han er lykke særlig. Nej, du skal ikke den her. Okay, det kommer. Han er lykke særlig. Han er lykke særlig. Jule, det er sådan. Med indrettet mig og skudde så sådan... Nej, sådan tæller gaver, du gerne vil have. Det er det. Og så sidder jeg sådan... Ej, hvis du er sådan rigtig, så sidder jeg sådan her. Det er en skæg, det her. Jeg ved ikke, om I tager billeder eller finder. Ej, så sådan... Ej, det er sådan... Torsdagen i gør. Ej, jeg kan synge her. Scheiße. Olaf. Olaf, my man. Olaf, your man. Men lidt. Ej, det er sådan rigtig sådan... Er det Disney? Jo, det er en masse Disney-karakterer, tror jeg. Jo, det er ham der. Det er sådan der. Ja, Walt Disney. Nej, jeg vil lige prøve at lave det her zoom på dig igen. Det skulle da ikke. Vent. Er det? Jeg ved ikke. Juleudstyr! Og der er endnu mere! Bare de røde farver over alt, det er bare kærlighed! Hverken første andre røv. Vi skal lige lave sådan en demonstration af, hvordan det skulle. Det kan jeg godt huske, vi jokede omkring The White House. Jeg vil besøge Donald. Daddy. Du er dum, ikke, mand? Du er simpelthen daddy. Fordi at... fordi mig... han er far til Erik. Erik? Ja, er det en, du hedder Erik Trump? Jeg har Erik, tror jeg. Hallo! Jeg har ikke nogen fucking pind eller noget. Det er fint. Det var overhovedet ikke sjov mere. Okay.